Velkommen på Bakken. Vi står her foran en zoologisk have i København. Det vrimler med mennesker, men der vrimler også med en anden ting. Der vrimler faktisk med julemænd alle vegne. Busserne er lige stået af, og nu skal vi jo ind og hilse på rensdyrene. Rensdyret for at se, om de har det godt, og så skal vi lige honorere dyrepasserne, fordi de har været så gode mod Rudolf. Vi ses derinde. Gammel rensdyr,
som så højst mærkværdig uden. Alle de andre rensdyr, lås og rutter, han blev flov over sin røde næse. Det var ikke spor af sjov, men en tåget julenat, julenissen skreg. Jeg kan ikke finde vej, Rudolf kommer lys for mig. Og I kan tro, at Rudolfs næse lyste som et fyr. Skål for de røde næser, dejlig juleeventyr. Det var godt! Se, nu er det ikke Rudolf, der står her, det er Mark. Og hvad hedder den anden? Den hedder Bertha, kan vi sige i dag. Bertha hedder den. Det er Mark og Bertha. Ja, det er godt. Jeg synes også, det er fantastisk, at der er nogle dyrepladser, der gider at gå og give hver af dyrepladserne. Kan vi ikke lige give dem en hånd, men ikke for højt, så vi kan have stående. Det er sådan, at vi skal helst ikke have nogen høje lyde, for det, så kan det godt være, at dyrene bliver bange. Der er dyrepasseren her, en lille figur med en julemand med et rensdyr foran, som vi kan stå. Så I altid kan huske om den dag, alle de der tosse julemænd, de var forbi og hilse på rensdyret. Skal vi ikke alle sammen lige give dyrepasserne en kæmpe hånd, fordi de gad at være med til det her? Kan du holde den selv, Nikolaj? Ja. Værsgo. Jeg siger mange tak her. Og tusind tak for det, og den anden. Den er der. Den har dyrepasser både i år. Jamen, men vi siger tusind tak til Zoologisk Have, for det I vil se os. Nu er julemandschancen ved at være slut nu, og vi er glade for, at der har været ca. 200 eller 250 julemænd herinde og sige goddag til vores rensdyr. Og I har set, at vores dyrepasser passer rigtig godt på rensdyrene herinde. Og I kan gå ned og se dem bagefter, når det bliver lukket ind. De går jo nede i vores nordiske anlæg. Jeg håber, I har haft nogle gode minutter her. Og tak for jeres julemandsorkester. Og I ved godt, at I alle sammen skal, når I går, så skal I gå videre ud den her vej. Og så gå ud igennem vores portræ. Der står en vagtmand dernede, der glæder sig til at sige goddag til jer. Vi er nu på vej ud af Zoologisk Have. Vi fik givet en gave til dyrepasserne. Rensdyrene, de havde det fantastisk. Vi er glade for, at de har passet på Rudolf og alle hans venner. Så julemanden er glade og drager nu videre ind til Rådhuspladsen.
nu her på Rådhuspladsen. Bag mig står jeg Rådhustårnet. Som I kan se, er der masser af mennesker, men foran mig, der er Nisseorkestret ved at stille op. Vi er lige stedet fra busserne, vi har kørt ud fra Zoologisk Have, og nu skal vi hele vejen op igennem strøget til Storkespringvandet. Følg med.